Domstolen er for det første med til at beskytte frihedsrettighederne og minoriteterne ved at sikre, at alle kan få en fair retssag. Domstolene skal stå til rådighed for borgerne, hvis en konflikt opstår. Uanset din stilling i samfundet, kan du få prøvet din sag ved domstolene. For det andet er domstolene et værn, der sikrer, at borgerne beskyttes mod overgreb fra andre statsmagter. Bliver du sigtet eller tiltalt af politiet, er det domstolenes opgave at sikre retfærdighed. Samtidig er det også domstolenes opgave at sørge for, at Folketinget ikke vedtager love, der er i strid med grundloven.